En FTP'er på arbejdet, det står så for film- og tv-produktionsteknikker. Og det vi laver på arbejdet, det er sådan meget alt muligt, mand. Altså både film og tv. Vi kan lave fra film og til for eksempel nyhederne eller en tv-produktion. Det er alt fra, hvordan man sætter lyd op, hvordan man sætter lys op, hvordan man sætter kamera, alt muligt med teknik. Så vi er faktisk alt muligt med. Når man er færdig, og hvis man vil, så gå hen og prøve, hvad hedder det, producer eller teknisk producer, hvor man så styrer hele, hvad hedder det, produktionen. For eksempel her, vi har nu. Så det jeg kører nu, og hvad hedder det, man kan jo det hele, mildt sagt, at man hjælper til med at sætte alt muligt op, men vi har jo folk, som har deres ansvar som lydmand, som kamera og som vært og så videre og så videre og så videre. Men jeg har bare alle trådene som teknisk producer, og jeg ved godt, hvordan tingene de skal sættes op, fordi jeg har den her uddannelse. Så det er en meget givende uddannelse, fordi man bliver lært igennem det hele. Man skal være god til at snak med folk og være åben og have en rigtig god kreativitet. Og man skal også være rigtig, rigtig, rigtig god til at holde hovedet koldt. Fordi når man arbejder sådan her, så er det meget, meget hektisk. Fordi vi arbejder jo med vores politikere, for eksempel, som der er nu valg. Og vi skal jo arbejde sammen med politikere, man skal jo vise, at man er professionel. Så det hele kommer til at være meget, meget hektisk. Så der skal man holde hovedet koldt og bare være professionel og bare tænke, jeg skal have lavet det her. Og man skal stole på andre folk, hvad de laver, og man skal vide, hvad man laver. Man skal ikke rende rundt som en hovedløs høne og bare ikke ane, hvad der sker. Man skal falde ned og bare være fokuseret og vide, hvad man laver. Så går det fremad. Mildt sagt.